De unge kunstnere, der om lidt står på scenen i Talent 2010, ved om alle, hvor svært det er at få en kontrakt i hus med et af de store internationale pladeselskaber. Alligevel er det lykkedes for, ja, man kunne kalde det Danmarks ældste boyband, at hive en pladekontrakt hjem, nærmest foran næsen på mange yngre musikere og sangere. Lad os kigge her. Hvad er det? Det er 54, ikke? Jo. Der er dem, der er på vej ind i en musikkarriere. Der er flere her. Jamen, der er Inge jo med. Og så er der dem, hvor karrieren blot er et minde fra gamle dage. Og så er der jo dem, der kan begge dele. Gamle venner fra den gang, vi traf hinanden. Det er så fedt, det er... Tonys er et genstartet orkester i pensionistklassen. Jamen, hvis helbredet det ellers holder, så kan vi jo blive ved lige så længe, som folk har lyst til at høre på os. Og det viser jo så nu, at det går egentlig meget godt. Og så har Tonys, på trods af deres alder, fået en helt ny CD-kontrakt med det internationale pladeselskab Universal Music. Det er helt fantastisk at være med til at mødes med de gamle venner igen. Vi har holdt 30 år pause, og så alene det sammenhold, der er kommet omkring den her produktion, det har været unikt, og det vil jeg ikke undvære for penge. Det hele startede for mere end 50 år siden med brødrene Svend og Knud og et par trækharmonikaer. Ja, det var jo fantastisk, fordi at Svend og jeg fik harmonika, da vi var 5 og 6 år. Men da vi blev ældre, 13, 14, 15 år, så ville vi spille rock- og rullmusik. I begyndelsen af 60'erne blev det til et rigtigt orkester. Vi må have spillet noget, folk de godt kunne lide, for vi blev ret hurtigt populære. De indspillede grammofonplader. Og de toppede på hitlisterne. Men alting har en ende. Tonys blev opløst, men nu, efter 30 år, er det aldrende pensionist-boyband tilbage igen. Ja, det er så fedt, det er overfedt, det er så fedt. Den nye CD er på gaden på mandag.